Her er en lille video omkring, hvordan vi bruger offset-funktionen i ABV's robots programmering. Altså et offset af en position. Hvis vi vælger at sige, at vi vil gerne køre fra et point, vi har lært, men vi vil kun lige flytte den et eller andet antal millimeter fra x, fra y eller fra z, og vi ønsker ikke at indlære et nyt point. Vi vil kun have det ene, men kører ud fra det, og så et offset på det. Vi går lige i programmet. Ja, jeg har lavet en lille program. En move j, der hedder p10, et point, og så vil jeg egentlig bare køre ud fra den, og jeg vælger at sige, at jeg vil bare, det her, det står den i p10, jeg vil bare køre nedad, det vil sige lave et offset på z, og så går jeg ind her, tilføjer instruktion, jeg siger bare en move j under. Så skal vi ind og redigere den. Dobbeltklikker her, og så ser vi funktioner. Og så lægger den her. Offset. Så har vi fire blanke felter. Det første felt, det er hvilket point, hvilken position ønsker vi at køre vores offset fra. Og det var jo p10. Så har vi x, y og z. Og jeg vil gerne ændre på z. Man kan sådan set ændre på alle på en gang, hvis man vil det. Jeg vil bare sige, at jeg vil gerne køre 150 mm ned. Så jeg siger rediger. Så kan man vælge bare den, der er markeret, eller alle. Jeg tror bare lige, at jeg siger alle. Så kan jeg gå ind og rette til 0 på x, 0 på y, og så er det jo minus, hvis jeg skal køre nedad, så er vi 150. Sådan der. OK. OK. Så nu har vi en point, der er 10, og et offset, der ligger 150 under. Så prøver vi lige at køre. Sådan der. Og vi skal lige se, hvordan den står her. Den kører cyklisk programafvikling. Op i P10 og ned i minus 150. Så her har vi altså kun et point i programmet, det er P10, og så et offset fra det. Vi kan så gøre, man kan bruge den til mere end lige sådan her. Hvis jeg lige springer over i vores rapid, er det nemmere at se programmet. Her kan vi se vores kører til P10, og så kører vi vores offset. Vi kan lave lidt mere med den her offset. Jeg lige prøver at sætte noget ind. Sådan der. Sletter lige de to linjer. Ups. Det jeg har gjort her, det er at lave en forlykke, som beskrevet i video 3-4, hvor jeg bare har koblet et register på. Det er en af de register, der ligger i userbiblioteket, det vil sige, den kan man bruge allerede med det samme. Den er defineret et numerisk register 1, hvor jeg siger, jamen, den tæller fra 1 til 3, så kører den her forlykke, de her to linjer. Det vil sige, den kører det her 3 gange. Samtidig så bliver register 1 jo først 1, så 2 og så 3. Jeg vælger først at køre til min P10 ligesom før, og her min offset ligesom før, hvor jeg så bare vælger at sige, jamen på z-aksen der kører jeg minus 100 gange værdien i register 1. Det vil sige, at med det her simple tre linjer, så får man en funktion, der gør, at den kører op til P10. Første gang kører den til minus 100, så kører den op til p10. Anden gang, så står der 2, så kører den i minus 200. Og tredje gang, så kører den i minus 300. Det vil sige, at man kan også lægge en expression ind i de her offset, således at man kan, hvad skal man sige, manøvrere robotten ud fra nogle register og så videre, nogle beregninger. Det kan bruges til rigtig mange smarte ting i forbindelse med programafvikling. Vi prøver lige at smide det over i robotten. Skal vi huske, at vi skal
når vi har ændret her i vores rapidkode, skal vi apply det. Yep, og så skal vi lige have lukket lige den der vores controller. PP2-rutine her, og vi er manuel. Her kan vi se, at vi har fået programmet med over. Vi prøver lige at køre det. Op til PC, først ned, så kan I se, så kører den 100 længere ned hver gang. Det var tredje gang. Der, tredje gang. Op til PC. 100 ned. 2 gange 100. Og 3 gange 100. Det er sådan en helt simpel matematik. Man kan selvfølgelig lave næsten hvad som helst med det her. Yes. Det var sådan set det.